Du er klar igen? Ja. Super. Jeg har fået en ny roommate, og for hele den kommende uge for... Prøv at høre, jeg kommer nu. Han kom. Alexander! Alexander! Han kommer nu. Alexander! Okay. Vi kører så. Nu knælder jeg endnu mere til. Nå, men det var de første pranks. Jeg ved ikke med dig, men jeg synes, vi holdt meget. Nå, det var de første pranks. Det ser meget godt ud. Okay, vi får igen. Det gør vi så ikke. Du sidder der lige noget rock her. Her nu. Jeg har også mistet min computerskærm. Vi har lige været ude at optage med den her dukke en kørsel rundt om hjørnet her. Og folk de kigger så åndssvagt, og det er også klart, altså hvis man tænker over det, så jeg står lige ud af en bil. Jeg har brækket en S, jeg har en brækket arm, og så tager jeg manden, der ligger oven på mit tag, smider ham ud på vejen, sætter mig ind i bilen igen. Lige præcis. Folk lige glor sindssygt meget. Vi smider lige vores fyr herind i bagagerummet. Yes. Ind med ham, mand. Hvordan er den ligger? Jeg tager lige dit ben og putter det her op. Er det okay? Hvorfor vil du køre med en Benson der? Åh, oh, sindssygt. Nu! Nu! Nej, du griner. Jeg går lige ud. Det var dit ansigt, det er sådan, åh, oh, åh. Oh. Det kan godt være, ikke behøver at slå så hårdt. Men nu vågner han ikke. Det gør jeg måske. Hold kæft, man. Du vågner måske aldrig. Hvis jeg tager sådan en slag, så vil jeg aldrig vågne det. Kan det ikke sådan lidt? Ja. Jamen åbner. Ja, det var det var sjovt. Nej, det kan godt være, jeg ikke behøver. Ja. Nej, det kan godt være, ikke. Ja, det kan godt være, jeg slår en. Nej, det kan godt være, jeg slår en. En til bord. Det er nok her, man vil ringe efter en ambulance. Der er rigtig mange af jer, der har været interesseret i de effekter, jeg har lavet til de her afsnit. Og for det første, så er det After Effects, jeg har brugt til det hele. Det er der mange af jer, der har spurgt om. Og det kunne også være sjovt at vise jer lidt, hvordan effekterne er sat sammen. Så her kommer nogle VFX breakdowns. Vi skal til at ud og optage nu, og for at få de her optagelser i kassen, så skal jeg sidde 30 km i timen i et bagagerum, og det synes ikke, det er pisse sjovt. Bagagerummet er på vest magi over mine fingre. Ja, vi prøver igen. Hej. Alexander! Stop for helvede! Jeg synes faktisk, de optagelser de er ret farlige. Stop Alexander! Udviser! Ikke! Udviser! Udviser! Velkommen hjem!